Så velkommen til den her video. Jeg sidder lige og er til gudstjeneste her i Vineyard. Så velkommen til. Velkommen til i dag. Jeg er taget ind til Vineyard til gudstjeneste. Så jeg sidder lige her. Vi ses. Så nu er der pause. Vældig godstjen. Så jeg håber, I liker videoen alle sammen, og så ses vi bare. Og vores relation til Gud. Jeg har glemt at sige, at jeg hedder Anne, og jeg er en af præsterne i kirken. Godt. Så er der styr på det. Hvem er hun? Det er mig. For at lære Gud bedre at kende, der må vi lære os selv bedre at kende. For at lære dig, kan forfatter, digter og teolog siger det, der er kun ét problem, som hele min tilværelse, alt min fred og min lykke afhænger af. At opdage mig selv gennem at opdage Gud. Hvis jeg finder ham, finder jeg mig selv. Og hvis jeg finder mit sande jeg, vil jeg finde ham. Så er jeg kommet i Vineyard igen, og jeg sidder lige nu på toilettet, kan man se, der er bedre over det hele. Så det er et rigtig godt sted at sidde. Hvis I følger min kanal derude, så giv like, subscribe til min kanal. Så sidder jeg lige lidt her. Jeg er nemlig taget kirke igen i dag. Jeg er taget igen, og der er pizza i aften. Yes. Ja, det var alt for nu. Kan I have det så godt, til vi ses. Vi ses i næste vlog.